Hej med jer. Så er vi på med videnskabsstori omkring etik og user experience design. Det hele er jo lidt anderledes på grund af alt det her corona show, så derfor har Tessa og jeg arrangeret denne her forelæsning som rent virtuelt med nogle videoer, nogle slides, nogle små refleksionsøvelser. Og det er delt op i en række små videoer, hvor at Tessa og jeg ligesom hver øh, står for at lave hver vores del. Og vi tager den første del nu. Det gør vi nemlig. Så velkommen til første del her af den her videnskabsryk-kursusgang, der primært kommer til at handle omkring, hvordan vi kan forstå etikken i forhold til både user experience design, men også i forhold til, hvad sker der i det øjeblik, at vi skal analysere digitaliseringstendenser generelt, men selvfølgelig noget ud fra præmissen af, hvordan påvirker det design, andre også har lavet. Hvor er oplevelsen og hvordan at andre mennesker egentlig interagerer med den her type teknologi? Og øh, det kommer til at være som sagt inddelt, at vi har et par dele her. Jeg tager mig af del 1, Tessa kommer til at tage del 2, og så tager jeg del 3, hvor vi også har nogle refleksionsøvelser i. Og vi skal igennem de her emner, dels tage et overblik over etikken i det hele taget, det er det, Tessa i høj grad kommer ind på så skal jeg prøve at snakke lidt mere om den her artikel, I har skulle læse til i, i dag, hvor at, at vi snakker om særlig etik i forhold til digital medier, særlig etik i forhold til user experience design og det slige. Og så i sidste ende skal vi køre et par demoer af, hvordan vi kan få ja til, når vi også er over afstand her, og reflektere over og afprøve nogle etiske dilemmaer omkring digital media. Men øh, først og fremmest, så skal vi have diskuteret, eller vi skal ikke diskutere det, vi skal i hvert fald vende det her. Hvorfor er det, at vi overhovedet behøver at have en videnskabsteori for design i sig selv? Øh, og det er jo lidt et callback til noget, af det I har haft allerede i løbet af kurset. Hele det her med, jamen, når vi siger philosophy of science eller videnskabsteori, så er vi ude i det her domæne, hvor vi begynder at diskutere nogle lidt mere generelle og fundamentale spørgsmål, som den traditionelle skal man sige, stemfase videnskab ikke i sig selv kan gå ind og få alvor at røre ved. Sådan som for eksempel værdier, sådan som vores måde at argumentere, sådan noget som hvad er det for nogle typer viden, der eksisterer osv. Det skulle gerne sidde rimelig godt i skabet i forhold til, hvad jeg har haft med Tessa at bruge forud i kurset her. Der hvor det begynder at blive interessant, det er i det øjeblik, at man begynder at se nogle af de spørgsmål, der ofte stilles, når man arbejder med videnskabsteori og i det hele taget filosofiske argumenter i sådan en daglig praksis. Så er der spørgsmål som det her, altså hvad er godt, hvad er ondt, hvad er rigtigt, hvad var egentlig vores egen skyld, hvornår var det også vores egen frie vilje, hvornår blev vi presset til noget, hvornår blev vi manipuleret, af f.eks. medier eller andre aktører. Men også nogle spørgsmål i sidste ende om, hvad er egentlig kriterierne for god viden? Hvornår ved vi noget? Hvornår er vi sikre på noget? Hvornår er vi sikre på, at andre er sikre på, at vi er sikre på noget? Og, og, og det, det er der, at problematikken ofte kommer i spil. Og jeg tænker faktisk derfor, at en af de gode måder, vi ligesom kan starte hele det her øh, op på, hvad det er, at vi skal snakke om i de her tre dele omkring etik og videnskabsteori, det er ved at prøve at se et lille klip fra øh, DR2 Deadline for et par år siden hvor at de interviewede den svenske statistikprofessor, desværre nu afdøde, Hans Rosling, øh, som er superkendt. Jeg håber, I, I har kendt ham før, eller så prøver at øh, gå ind og google ham efterfølgende. Han er fantastisk til at forklare statistik, matematiske modeller osv., har været en af de her pionerer i at, at ligesom folkeliggøre den her måde at være datadrevet. Og han er i den her diskussion med... Øh, den deadline journalisten omkring, hvad er verdens tilstand? Er den god eller er den dårlig? Og prøv, når I ser videoen her, prøv at lægge mærke til, er det, der bliver snakket om, er det, der bliver diskuteret, er det egentlig objektivt, eller er det subjektive holdninger, hvornår er noget overhovedet objektivt, og hvor er det hele bare subjektivt? Lad os prøve at se klippet. der så medier, om man skal forstå verden. Det kan faktisk være en Man må jo en grundlæggende og så måste man följa upp de här grundläggande fakta. Troer tror att större delen av världens befolkning är jättefaktiga. Flickorna går inte i skolan, barnen vaccineras inte. Och här är de rika länderna och så försöker de komma dit som flyktingar. Då vet man ju inte hur det är. Man måste förstå att det finns länder på alla nivåer. Och de flesta är någonstans i mitten. De går i skolan, de är vaccinerade och de har två barns familjer. Du pratar om befolkningstillväxt. Mm -hmm. Antal barn på jorden har slutat öka. Antallet af på jorden har sluttet at øke, derfor at de allra fleste anvender præventivmedel. Og det vidste ikke Danmarks journalister, når jeg frågade om. dem. Men det jeg tænker på, set fra et medieperspektiv, ikke bare her i programmet, men medier generelt, det er jo, at, at mange medier vil sige, vi rapporterer om verdens tilstand, som den er, og lige nu er der krig, konflikter, kaos, uro øh, og, og en hel række. Række andre nej, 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 nej aspekter. Det, var, det var jo fel. Du har ju fel. rakt op och ner fel. Det var et fantastiskt val i Nigeria. Demokratiskt val i Afrikas største nation. Der er en halvduglig regering ersattes som en mycket kompetent øh, chef nu. Mohammed den Nye, som får stöd fra hela hele befolkningen. Det fantastiske valet som var i Indonesien året. De framsteg som er i Indien. I går så förklarade vi, att Indien nu er fritt från stelkram. Men Nigeria er fanget i en dyb terrorkrig mod Boko Haram. Ja, en liten del av Nigeria. Inte resten. Nigeria har en snabb ekonomisk tillväxt och fallande barnadödlighet. Om ni väljer att visa om väljer att för mig at bara visa min sko, den är ju jätteful. Det är jo bara en del av mig. Om du väljer att visa mit ansikte så är det en annan. Så, så ja, jeg skal... ni viser jo en liten del og kalla det för världen. Den stora skillnaden at flickorna går i skolan, att barnen vaccineras, at de flesta har elektricitet hemma, att människor är kapable og er yrkesfolk runt omkring i världen. Det er viktigt att visa, men det, det händer så sakta så det kommer inte med nyheder. Hvad ser du den viden på? Nej, men det er vanlig statistik som är sammanställd av Världsbanken och FN och det är inte kontroversiellt. Det här är ingenting som man kan diskutera. Jag har rätt og du har fel. Är ni fantastisk? Det, jag har rätt og du har fel. Jeg håber, I sådan kunne lægge mærke til, når vi ser et klip som det her, hvordan at, at der bliver kastet lidt om som et ting. Journalisten har helt klart en, en, sådan en agenda, hvor han prøver at fremlægge af at sige, jamen skal vi medier ikke fremlægge verdens brandpunkter, problematikkerne, ligesom hvad den her kritiske, den fjerde statsmagt øh, i, i spil her. Hvor Hans Rosling kommer lidt mere i spil af at sådan sige, jamen og tager lidt det her med det her analytiske blik, at vi bliver nødt til at bryde verden ned i mindre dele, for at kan se, at det ikke bare er brandpunkterne, der er vigtige. Det er også progressionen, det er også de steder, hvor der er udvikling. Og hvis man lægger alle de her dele, vi analytisk bryder ned sammen, så er hans argument, jamen så objektivt set, overordnet set, baseret på alle fakta, jamen så er verden jo et bedre sted. Men han begynder også at angribe, jeg håber, I kan se i hans argumentation, ikke? Der begynder at ske nogle ting, hvor han angriber journalisten på sådan lidt en, en, en måde, ikke? begynder lige så benene op på, på bordet. Han er kendt for at, at, lave sådan nogle lidt, at I kan se med æblerne, han er kendt for blandt andet at bryde tingene ned i sådan nogle simple statistikker. Men han begynder også at bruge nogle analogier, hvor vi kan argumentere for, at det egentlig er en objektiv måde at fremlægge basis her, med sådan en analogi over på, bare fordi man kun ser på undersiden af en sko og det Ikke? Øhm, og det er her, at det her omkring, hvad der er subjektivt og hvad der er objektivt, rigtig bliver interessant særligt når man konkluderer i et argument, som han gør her med, jamen der er ikke noget at diskutere. Jeg har ret, og du tager fejl. Det er noget af en bold statement at komme med. Så vi ser her, at selv en af verdens dygtigste statistikere, videnskabsmænd, også er underlagt det her problem, som vi kommer til at diskutere i den her kursusrække, og det er, hvad er sandt? Hvordan finder vi ud af, hvad der er sandt? Hvordan finder vi ud af, hvem der har ret og hvem der tager fejl? Og det, som det centrerer sig om, det er det her fænomen, man kalder polycentrisk sandhed. Og det sagde man noget af et, fancy uh, word at slynge ind her efter 10 minutter. Men det, at noget er polycentrisk, det er egentlig bare en måde at tale om, hvem er det, vi orienterer os imod, når vi skal vurdere, om noget er sandt eller falsk, rigtigt og forkert. Bør man gøre, eller bør man ikke gøre? Der er sådan som øh, Lars Kortrup, skrev i en bog, der hedder Det Hyperkomplekse Samfund, hvor han blandt andet refererer til Jæge, som da siden også har bygget den model, I ser her, øh, omkring hvordan at vores samfundsformer begynder at hænge sammen på andre måder end tidligere. Hvor for eksempel den øverste her, den der hedder morfologisk monocentrisk, det var i den klassiske samfundsmodel, hvor man havde en institution, det kunne være et kongehus, det kunne være vores regering, en statsmagt, en stærk statsmagt, der gik ind og ligesom havde monopol på, hvad der var sandt. Så alle andre aktører udenom, de kunne bare orientere sig et sted hen. Så det vil sige, at det er rent morfologisk ind mod midten, og det er monocentrisk, at der kun er midten der også. Så begynder der at, at ske noget, hvor at man også begynder at se, okay, det kan også blive mere funktionelt monocentrisk. Så det vil sige, at det er ikke, at der er en, der har monopol, på noget, men at alle refererer ligesom til den samme grundlæggende sandhed. Det er der er sådan noget som paradigmer inden for videnskab for eksempel, øh, begynder at, at komme i spil. Der er, at der er nogle ting, vi ikke hele tiden stiller spørgsmål ved. Der er nogle faktaer, nogle sandheder, som vi vender tilbage til igen og igen. Det er ikke fordi, der er nogen, der siger, at det skal være sådan, men vi har ligesom et uudtalelsen vedtaget, at der er noget, der funktionelt er det, vi centrerer os imod. Der hvor det så begynder at blive interessant, det er at i det øjeblik, vi for eksempel får en globaliseret verden, så begynder vi at komme op i at sådan sige, at okay, vi begynder at ikke bare at orientere os mod én statsmagt, det er faktisk flere stater eller flere aktører i samfundet, der eksisterer og bliver nødt til at interagere med hinanden. Så man begynder at have institutioner, der konkurrerer om, hvad der er sandt. Det er der, vi får sådan noget som ideologier på tværs af lande, for eksempel EU mod USA diktaturstat mod demokratisk stat og det lige. Men det er også det, vi begynder at se, når det er, at vi har, for eksempel i en krise, som der sker lige nu med corona, at hvem lytter vi til? Lytter vi til politikerne, der siger, at det er en god idé at lukke grænsen, eller lytter vi til Sundhedsstyrelsen, der siger, jamen der er ikke noget sundhedsfagligt argument for det her. Jamen, hvem er det egentlig, der har ret her? Lige p.c. har vi ikke sådan en konkurrencesituation i det, men det er et eksempel på, at der er flere sandheder. Så det vil sige, Sandheden er polycentrisk, den har ikke et center. Og der hvor det rigtig bliver interessant, det er den sidste. Det er, hvad sker der så, når det ikke bare er et spørgsmål om, at vi har nogle etablerede institutioner, som der har ligesom en, et mandat, som har noget påviseligt sandt. Men hvad sker der, når det funktionelle, det her med, at vi kan orientere os mod nogle kilder, som vi har vedtaget og ikke stiller spørgsmålstegn ved, hvad sker der, når de også bliver polycentriske? Det vil sige, at der ikke længere er noget, som der nødvendigvis for en stor gruppe mennesker er vedtaget, som det er det rigtige eller det forkerte længere. Det er sådan noget, der er sket særligt kvæg, at vi har fået rigtig mange flere medier. Vi har fået meget mere bottom-up medier. Mange flere, der ligesom kan gå ind og deltage i kommunikation, men også på den måde sprede. Sådan som fake news er et rigtig godt eksempel på noget, der eksisterer, fordi man har den her funktionelle, policentriske måde. Der er ikke noget center for information. Der er en masse platforme, der er mange mulige sandheder, og det er faktisk rigtig, rigtig svært at nå frem til at finde ud af, hvad er det, de her morfologiske centre, så faktisk er, altså sådan komme op i den her højre øh, øverste øh, kvadrant, hvad er det, der, der skal til for at finde ud af, hvem der har ret og hvem der har tager fejl. Så når man lever i sådan en policentrisk tilstand, så kan man godt begynde at se, at så er det svært at diskutere, ikke bare for en Hans Rosling og en er journalist men for alle normale mennesker. Og det, der er rigtig interessant med den funktionelle, polycentriske måde at se på verden her, det er, at den jo i høj grad er drevet af digitalisering. Det er informationssamfundet, der ligesom har ført det her med sig. Og derfor så hiver jeg lige den her frem. Jeg tror, jeg har nævnt den for nogle af jer før. Mark Anderson her, der i Wall Street Journal for en del år siden blev sådan citeret for at komme den her med, jamen det er digitaliseringen har ført med sig, det er reelt set, at software er begyndt, så at sige, at æde verden. Det vil sige, mere og mere software, mere og mere software går ind og dels genererer data, men også bruger data om os, til at forme de her filtre bobler, men også til at forme software og tjenester, der i højere og højere grad dels disrupter de eksisterende virksomheder, men også går ind og påvirker vores hverdagsliv på måder, der er ekstremt svære at gennemskue i, hvad godt og hvad dårligt i, Hmm, vi får en masse godt ud af at være på Facebook, hvor det er nemmere at lige arrangere en fest, selvom man skal være isoleret, det er nemmere lige at komme i kontakt med folk fra Messenger. Ja, men hvad bruger de egentlig mine data til? Oh, at påvirke de for eksempel et valg og det slige? Det er sådan et godt eksempel på det her med, hvor at software det begynder at æde verden, som man siger. Øhm, man kan også sige det på andre ord, ikke? at det, som vi skal bruge her, det er, at vi skal begynde at have et klart sprog om, når vi ved, at det her med subjektivt, objektivt, det er svært på grund af det polycentriske, jamen så kvæg, at vi også ved, at digitale medier er endnu mere komplekse, jamen så bliver vi nødt til at håndtere og finde nogle redskaber til at kunne tænke over de her digitale konsekvenser, så man ikke bliver et i den her digitalisering. Og en af de der yndlingsmåder, mange de gør det her på, når de skal fremstille, hvorfor er det, det så komplekst med digitalisering? det er, at man snakker om det her med disruption, eller at det er eksponentielle teknologier og det ene og det andet. Og der skal man passe på med, man skal lige holde det en lidt i mente, når man snakker om disruption og så videre. Men hvis man tager sådan en som Larry Downs her, jeg synes, han har en god pointe i, at det, som er vores udfordring, og det, vi kommer til at diskutere i de næste par timer her, det er det her med, når teknologien den udvikler sig super hastigt, kan vi så forvente, at vores kulturelle, sociale, økonomiske, juridiske, systemer, altså alle de menneskelige dele, at det også udvikler sig eksponentielt, altså fordobling på fordobling i kapacitet. Og det Downs Point, der sådan set bare er, det er, at nej, det kan, vi ikke, det kan vi ikke regne med. Og dermed så er det rasende svært for os faktisk, at gå ind og med rette gøre noget ved teknologien, for regulere den, før det er, at vi har set konsekvenserne. Det, det ser man i det her. Fordi at teknologien simpelthen har udviklet sig så hurtigt, at den måde, vores... Retssystemer, den måde, vores kultur flytter sig på, jamen der er vi altid i sådan en catch-up-situation. Det er det eksponentialitet, det betyder. Og det er en rasende vigtig ting, også når vi skal diskutere etik. Det er at forstå, det er bare en præmis, at fordobling på fordobling, det er bare en kraft to be reckoned with, der er vanvittigt svær at få grasp om. Både for sådan som os, men specielt for alle dem, der ikke interesserer sig for digitalisering. For dem er det meget sværere at forholde sig til, hvor en teknologi flytter sig hen på kort bane, og hvorfor nogle etiske overvejelser, der er vigtige at tage, hvornår. Og jeg synes faktisk, at det er så vigtigt, at man kan forholde sig til etikken, øh, eller til eksponentialitet, og jeg har lavet et lille eksperiment her. At vi forestiller os, at øh, vi har et fodboldstadion, det er tomt lige nu på grund af corona, øh, og øh, vi forestiller os, at øh, hernede ved målet, nede i bunden, der, der er der en hane. En hane med vand, og den står og drypper. Øh, men for hvert minut, der går, så drypper den dobbelt så meget vand ud. Så det starter med, at på et minut, der har den øh, dryppet kun 1 milliliter, og så minuttet efter 2, 3, 4. Øh, det er noget vrøvl jeg sagde der. Minuttet efter 2, minuttet derefter 4, så 8, så 16. Så det vil sige altså eksponentielt, altså en fordobling hvert minut i øh, antal milliliter. Og øh, hvis vi så giver, at det er det første klue, og det andet klue, I får, det er så, at det her stadion, det kan indeholde 8,8 millioner kubikmeter vand, hvis man skulle fylde det op. Så øh, det er sådan de her små, hvad hedder det, clues, vi lige får i første omgang her. Så det, vi skal have ud af det, det er så, hvor lang tid vil der gå, hvis du sad op på øverste trin? på denne her der stadion og hvornår vil du begynde at opdage, at fuck, nu bliver stadionet fandme oversvømmet, af den her lille hæne, jeg har siddet og set, der var drypper dernede i hjørnet. Så øh, det får I lige, lad os, lad os tage det sådan lidt quiz -show agtigt nu, øh, nu, nu, nu siger jeg stille, og så får I lige en, en 20 sekunder, til at tænke over det her, prøver at regne på det. Vi starter med 1 ml, 2, 4, 8, 16, og så prøv at komme med, tænk over, hvor lang tid tager det her måske. Og øh, vi starter The Countdown nu. det? Det er, det er sgu næsten uh, som sådan en fredagsaftens quiz show nu. Det kører. Nå, normalt når jeg har spurgt om det her, sidste år for eksempel, så, uh, så plejer uh, vi at gøre det her med håndsoprækning. Hvor mange har vil umiddelbart skyde på, at det her det vil tage over to timer. Og så sidder I derude nu og rækker jeres virtuelle hænder op. Normalt så er det en, uh, en lille femtedel, der siger ja, må, to, må, lidt over to timer vil sådan være deres bud. Der er også øh, altid en lille håndfuld, der synes, jeg, at det tager i hvert fald mere end 5 timer med de her fordoblinger. Hvor mange tænker så, at det måske vil være under 1 time? Der er så en god fjerdedel, der rammer der. Øhm, men dem der så, når jeg spørger, jamen, øh, tager det under en halv time, der plejer kun at være nogle få, der rækker hånden op. Det, jeg kan afsløre, det er, at alle dem, der mener, at det tager mere end en halv time, det er... That's wrong. Det tager 25 minutter fra den første milliliter dråbe, og som er fordobling på fordobling på fordobling, før der hele stadionet er fyldt op. Det er eksponentialitet i en nødeskæld, der. Men det, som det viser os, det er, at eksponentielt ser jo sådan her ud. Det er jo sådan nogle kurver her. Vi har set dem i forbindelse med corona også nu, ikke? at man snakker om antal smittet og det lige. Men grunden til, at det er så svært for os at cope med, grunden til, at det er svært for os at fatte, at det kan ske så hurtigt, det er fordi, at i lang tid, der, der skal kuren jo ekstremt flad ud. Altså fra 1 til 2 til 3 til 4 til 5, så er det først lige pludselig begyndt at gå hurtigt, det, fordi fordoblingerne bare bliver større. Ikke? Så når vi kommer længere hen over tid her, jamen, så ser kuren stadig lille ud, hvis vi ændrer målestokken på siden der, kan man jo sådan se. Så op til den første sådan million kubikmeter vand, jamen, der går jo der går jo de, de her 20 minutter, så er det jo klart, at man sådan tænker sådan, okay, jamen, det må tage længere tid, bare rasende hurtigt, fordobling på fordobling på fordobling. Øhm, så, det vi skal have ud af det her, det er altså, at når vi snakker eksponentialitet, når vi snakker, at ting udvikler sig hurtigt, så de her spørgsmål, sandt, falsk, bør, bør ikke. Sådan noget som den diskussion, vi så i Deadline, den bliver bare super, super relevant, fordi lige pludselig, så har vi ikke patent på sandheden længere. Og vi har ikke engang nødvendigvis en situation, hvor det er, at de mennesker, vi skal ud og hjælpe, dem vi skal ud og være konsulenter for, eller arbejde for på kontrakt, freelance, sidde i afdelinger med, det er endnu sværere for dem at forestille sig. Fordi eksponentialitet er svært for alle. Det er ikke noget, vores hjerner er wired til at forstå. Så det her med at forstå, hvad er det for nogle konsekvenser, vi skal overveje og tænke her og nu, der kan virke sådan helt science fiction mærkelige agtige den dag i dag. Jamen, med teknologiens udvikling, så om ganske få måneder, år, jamen så er det bare en issue, og så står man der. Og det er derfor, at det er så vigtigt, at man får forholdt sig til, at digitalisering, det er virkelig, hvis om noget, et eksempel på sådan et stadium her, der meget, meget, meget hurtigt kan blive fyldt op med vand. Lige for næsen af virksomheder og organisationer derude. Altså det gode eksempel, det er jo sådan nogle som Blockbuster, ikke? Hvis nogen af jer overhovedet kan huske at have, lavet film der, ikke? Hvor hurtigt det går, at de gik fra at have en årsomsætning i 2004 på over 6 milliarder på verdensplan til at gå bankrupt 6 år senere. Så eksponentialitet går jo også den anden vej. At hvis andre, sådan nogle som Netflix eller markedet flytter sig, jamen så teknologiens formål kan også gøre, at vores omsætning, vores antal kunder, vores antal brugere, kan falde eksponentielt. Så et er, at vi skal kunne forholde os til at vi hjælpe sådan nogle virksomheder, som de undgår på den næste blockbuster. Men det er jo i lige så høj grad også vigtigt, at vi forholder os til, at kvæg teknologien udvikler sig sådan her, og kvæg at de færreste mennesker ude i privatlivet egentlig forstår eksponentielt og forstår teknologiens hastighed, før den er der i deres stuer. Så det vi skal hjælpe med, det er, at vi ikke står i sådan en situation, at teknologien lige så stille, og digitaliseringen lige så stille og roligt har lullet sig ind i vores hverdag, på en måde, der egentlig måske ikke er hensigtsmæssig, men som der bare har sådan, sådan en apatisk holdning til, og som vi egentlig ikke rigtig øh, har haft noget at sige i. Og det er ligesom det, der rammesætter, hvad vi kommer til at snakke om når vi skal snakke om etik og user experience, det er at undgå, at vi kommer ind i en situation, hvor vi har egentlig bare lavet stå til over for brugeren, hvilket i sidste ende gør, at brugerne også langt hen ad vejen lader stå til, fordi de bliver lullet ind i det. Så afrunding her på den første lille session her, der kan man hive sådan en som Mark Cuban ind. Mark Cuban, han er en af de her første tech-pionerer. Han var en af dem, der var med til at starte blandt andet PayPal sammen med Elon Musk i sin tid og som har været ude og snakke for en tre år siden omkring, hvad er det for en rolle, den her humanistiske viden har i en verden, der efterhånden bliver mere og mere drevet af data fra eksponentielle teknologier. Og hans øh, rigtig, rigtig fine quotation her er reelt set, at hvor at de seneste årti har været rigtig meget drevet af kompetencer inden for programmering. De skulle have flere folk, der kunne tale maskinernes sprog, så er der bliver så meget af automatisering nu, at mm, på sigt, jamen, der skal stadigvæk være gode dataloger, men rigtig, rigtig meget kodearbejde kommer til om ganske kort tid at kunne automatiseres. Det, der til gengæld kommer til at være brug for, det er nogle mennesker, der er rigtig, rigtig dygtige til at forholde sig til ja- og nej-spørgsmål, men også alle de gråzoner, der er derimellem i forhold til, hvad er det digitalisering, digitale produkter kommer til at føre med sig, når de ryger ud i en eller anden kontekst, hvor at mennesker bliver mere og mere connected, men der er også mere og mere, der bliver automatiseret. Hvad er det for en type mennesker? Hvad er det for en type arbejdspladser? Hvad er det for en type dagligdag og hjem? Sociale, kulturelle, juridiske, politiske systemer, vi skal indrette os med der. Og det er derfor, vi ligesom har brug for den her etik. Når vi kobler en videnskab, en datalogisk videnskab, der også rykker sig rigtig hurtigt, med at vi får flere og flere dimser ud, fordi at eksponentialiteten bare ryger det ud af, så er det, at vi har brug for den her klods, vi kalder videnskabsteori, og særligt dermed etikken. Og det er ligesom øh, opdraget. Det her det er de første 25 minutter af den her treparts øh, serie. Så øh, nu bliver ordet sådan set givet over til den næste video, hvor at Tessa vil tage igennem nogle af de sådan grundlæggende begreber fra etikken, som jeg kunne læse om i det her uddrag af